I virkeligheden håber jeg, at den her forskning kan være med til, at vi måske begynder at have en mere landskabsstrategisk tilgang, også når vi byudvikler. Så vi ikke kun tror, at landskabet er det, der er ude på byen og ude ved markerne, men faktisk inde i vores byer. Og vi tænker det ind i planlægningen, så vi kan binde lokalplaner og kommuneplaner sammen med de visioner, vi reelt har for byen. Og så man også kan se, at for eksempel Aarhus Kommune har om livability og resiliens. Og det kan vi gøre faktisk ved at tage fat i landskabet og det, vi har nu. Både i Aarhus, men egentlig også mange andre byer, der har vi været vant til, at vi kunne styre vandet under jorden, og så en gang imellem kunne vi hive det op til overfladen og have et rekreativt åforløb, for eksempel. Men med mere vand, så kommer vandet altså op til overfladen også for skybrud. Og der er problemet så, at vi har vendt os til, at vi kan bygge alle de våde steder i mosen, i ådalen, hvor det gamle vandværk var. Og på den måde, så selvom fortætning skulle være en god ting, så kommer vi faktisk til at bygge os til nogle problemer for dem, der skal bo i vores by fremover. Og hvis man tænker værdier i forhold til livability, er det et godt sted at være, er der grønne byrum, kan vi møde hinanden og føler vi os trygge, så er det faktisk nogle problemer, vi bygger os til lige nu. Fordi mere vand, det kommer der i hvert fald. Faktisk her i år, så har vi også nogle muligheder for at håndtere det her vand, uden at nødvendigvis bygge hele byen om. Der er flere grønne områder, for eksempel ude i Åbyhøj, hvor man med mindre greb ville kunne forbinde dem, og faktisk få vandet ned i ådalen, hvor det egentlig gerne vil ned for at komme ud i bugten. Og samtidig vil man jo så, for de fleste dage, der regner det jo faktisk ikke så heftigt, at vi kan kalde det skybrud. De dage har vi jo så lige pludselig skabt mere værdi. Så kan man lige pludselig sende sine skolebørn trygt ned fra Åby skole og op til for eksempel nogle sportsarealer mere nordligt. Man kan have forskellige aldersgrupper, der kan møde hinanden. Det vil sige, at man har nogle parkarealer, der kan binde byen sammen i den tørre by på den tørre dag. Og så de få gange, hvis skybrud, så løser den også det. Og det er nogle muligheder, vi faktisk har lige under asfalten rigtig mange steder. Hvis I har lyst til at diskutere det her eller høre mere om det, så er der åbent PhD-forsvar nede på Godsbanen den 22. juni, hvor I er meget velkomne.